Hej og velkommen til endnu en video. I dag der skal vi kigge på 5 bøger, som handler om racisme, og som man kan læse, hvis man gerne vil lære noget mere om racisme og fordomme og udvikle sig inden for det område. Det er 5 meget forskellige bøger. Den første bog, jeg fortæller om, det er en bog, som de fleste nok kender. Det er nemlig klassikeren To Kill a Mockingbird, eller Dræb ikke en sangfugl, som den hedder på dansk. Som er skrevet af P.J. Harvey, skulle jeg til at sige. Nej, som er skrevet af Harper Lee. Romanen foregår i sydstaterne i USA i 1950'erne. Vi følger så en retssag, hvor der er en sort mand, der bliver beskyldt for at have voldtaget en hvid pige. Historien bliver fortalt for den sorte mands forsvars datter. Det vil altså sige en hvid pige, hvis far skal forsvare den her sorte mand. Og det er meget tydeligt, at han er uskyldig. Der er ikke rigtig nogen beviser mod ham. Og de ting, som den hvide pige siger, de stemmer ikke rigtig overens med de fakta, der er. Og vi følger så byens reaktion på denne her sag og også selve retssagen. Og igen, alt sammen fortalt fra et barns synsvinkel, som egentlig ikke rigtig forstår racisme og ved, hvad racisme er og ikke har racisme i sig. Det romanen gør rigtig godt, det er, at den viser, hvordan vi kan twiste vores egne overbevisningsevne til at passe ind med de fordomme, vi har. At vi sådan finder på argumenter, der bakker op om vores egne fordomme. Og så viser den også rigtig fint, hvor kompliceret racisme egentlig kan være, og hvordan racisme kan se ud på mange forskellige måder. Vi har jo mange tendens til at se, til at tænke, at jamen, racisme, jamen, så er det sådan en sag, hvor man får nogen uskyldigt dømt, eller Ku Klux Klan, men at racisme også kommer i mange andre afskygninger. Noget, som vi er blevet meget mere bevidste om i dag i hvert fald, og jamen, det gør den her rigtig godt, og så er det også bare en rigtig fin roman. Det næste bog, jeg vil anbefale, at man kaster sig over, det er en virkelig lærerig bog, som jeg egentlig godt kunne tænke mig at genlæse på et tidspunkt, og det er Americana af, og jeg skal prøve at udtale navnet, Chimamanda Ngozi Adichie. Noget lignende den stil. Virkelig intelligent roman, som får en til at tænke over mange ting. Meget sådan, belyser meget moderne racisme i USA. Kort fortalt, så handler romanen om 2 børn fra Nigeria, som er high school sweethearts. De er meget forelskede i hinanden, og de er begge 2 intelligente og ambitiøse og vil gerne nå vidt i livet. Vores hovedperson, pigen, hun rejser til USA for at udleve den amerikanske drøm, og planen er så, at han skal komme til USA senere, og så skal de så starte et liv der sammen. I USA der bliver vores hovedperson konfronteret med det at være sort. Hun har aldrig før tænkt over, at hun var sort, fordi hun har bare været. Men i USA der bliver hun meget betragtet som sort og bliver udsat for racisme lige med det samme. Ligegyldigt hvad hun gør egentlig. Og hun bliver meget draget og fascineret af det amerikanske liv og ændrer meget ved sin egen personlighed og prøver på at kopiere den måde amerikaner går klædt på, og hun lægger sin accent fra sig og påtager sig noget slang og prøver på at amerikanisere sig selv. Men bliver alligevel hele tiden mødt med racisme. Og senere der prøver hun sig på at lægge denne her amerikanisering fra sig, og det giver nogle meget humoristiske øjeblikke. Det er som sagt en meget, meget intelligent roman. Udover at vi følger hovedpersonen, hendes liv og kærlighedshistorien til hendes gamle kæreste i Nigeria, så er der også nogle blogindlæg, der bliver blandet ind i det. Hovedpersonen, hun har en blog, som handler om at være sort i USA. Vi får også lov til at læse de blogindlæg, som bliver lidt mere essayagtige, og det er helt vildt godt, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at læse den her bog igen. Det er en roman, der udforsker mange forskellige former for racisme, og også emner som race og identitet. Og jeg synes, det er sådan en roman, jeg synes, alle bare burde læse. Den er super spændende og underholdende på samme tid. Den næste roman, jeg vil fortælle om, det er The Hate You Give af Angie Thomas, som handler om en sort pige, der hedder Star, der bor i en amerikansk ghetto. Og hendes liv er meget delt op i 2. Hun bor i den her ghetto og har sorte venner, men så går hun også på en privatskole, hvor hun så har en gruppe af hvide venner. Og det er som om, hun holder de her 2 verdener meget adskilt fra hinanden, og altså næsten holder dem hemmeligt for hinanden, og har sådan nærmest 2 identiteter, afhængig af hvilken gruppe af venner hun nu engang er sammen med. I starten af romanen er Star så vidne til, at hendes bedste ven bliver slået
ihjel af en politibetjent, mens de er ude og køre. Herefter bryder Stars verden selvfølgelig fuldstændig sammen. Udover at have mistet sin ven, som hun har kendt hele sit liv, så skal hun være vidne i sagen og fortælle sin side af historien, og fortælle sandheden om, hvad Khalil var for en person. Hun er vidne til, at hendes ene vennegruppe er i dyb sorg, og hendes anden vennegruppe, den hvide, har fordomme og taler om det her brutale mor, fordi de jo ikke ved, at det var hende, der var i bilen og var vidne til det, og det var hendes ven, det skete for. Så det er sådan en rigtig flot ungdomsroman, der handler om at finde sin egen styrke og bruge sin stemme og ture at sige fra og ture at fortælle sandheden. Det er også en roman, som går meget i dybden med racisme og med de fordomme, der kan ligge dybt i en, uden at man selv tænker over det egentlig. En ting, jeg rigtig godt kunne lide ved den, det var for eksempel, at folk bliver forfærdet over, at der er en ung mand, der er død, men så kommer der nogle rygter om, at han var nok også involveret i en bande, og med det samme, så er det som om folk tænker, nå, jamen, så er det også okay, så bad han lidt om det. De slags fordomme, synes jeg, bliver portrætteret virkelig, virkelig fint. Det er et rigtig flot stykke social realisme. Min eneste kritik var, at jeg synes, slutningen blev lidt for rosenrød. Altså, der blev den lidt for amerikansk for mig. Der havde lidt foretrukket, at den blev i sin mere brutale, socialrealistiske stil. Men ellers en klar anbefaling her fra, og i det hele taget Angie Thomas' bøger kan jeg godt anbefale. Hun gør det rigtig godt med at beskrive det amerikanske ghetto. Den næste roman, jeg vil fortælle om, det er også en ungdomsroman, som godt kan minde lidt om The Hate U Give. Så hvis du har læst The Hate U Give og godt kunne lide den, så vil jeg anbefale, at du også prøver at læse All American Boys, som desværre ikke er oversat til dansk, tror jeg. All American Boys starter med, at der er en dreng, en sort dreng, der er i et supermarked, og han bliver forvekslet med en indbrudstyv og bliver brutalt gennembanket af en hvid politibetjent og ender på hospitalet. Der er så en hvid dreng, der er vidne til det her overgreb. Han kender ikke den sorte dreng, men han kender til gengæld politibetjenten. Politibetjenten er nemlig hans bedste vens bror eller et eller andet, men en, der har meget, meget tæt på ham, og som har været en slags faderfigur over for ham, da han selv ikke havde nogen far. Men han ser altså, at politibetjenten, skråstreg hans gode ven, skråstreg faderfigur, gør det her uretfærdige, voldsomme overgreb. Og hvordan han så er splittet mellem at være loyal over for den her person, der altid har været der for ham, og som han holder utrolig meget af, og så kunne fortælle sandheden, fordi det, han har gjort, er jo helt frygteligt forkert. Og romanen vækster sig mellem at fortælle, mellem de to drenge, den sorte dreng, der ligger på hospitalet, og hvad han har været igennem, hvordan hans liv er, og den racisme, han bliver udsat for, og så den hvide dreng, der skal prøve på at finde mod til at fortælle sandheden, og sige fra over for dem, han holder af, og det er jo bare noget af det aller sværeste. Helt klart anbefalesværdig roman, og jeg håber snart, der er nogen, der oversætter den til dansk. Den sidste bog, jeg vil anbefale, det er sådan lidt en halv anbefaling, fordi det er en bog, jeg faktisk ikke var så vild med selv. Det er en fantasy-roman, der hedder The Children of Blood and Bone, hvor jeg har læst den første i serien. Og den var ikke lige mig, men den har noget rigtig, rigtig genialt i sig. Jeg vil lige starte med at sige, hvorfor den ikke lige var mig. Og det er fordi, at det, selvom den tog interessante emner op og havde nogle meget interessante karakterer, så brød jeg mig ikke om fortælleteknikken. At jeg synes, den blev alt for plotbaseret, og det var meget sådan action, action, action. Og jeg savnede sådan lidt tid til fordybelse og lære personerne lidt mere at kende og håndtere de her konflikter, der var imellem dem. Jeg synes, at den måde, den var sat sammen på, gav ikke mening for mig, og jeg kedede mig faktisk langt hen ad vejen. Hvilket var rigtig ærgerligt, fordi den gjorde noget rigtig, rigtig godt, og det var, at den tog den racisme, som vi ser i dag, og så oversatte den det til et fantasy-univers og til et koncept for en konflikt i en fantasy-roman. Det er et fantasy-univers, hvor vi har en gruppe mennesker, der bliver undertrykt af overklassen, kan man kalde dem, som frygter denne her gruppe, fordi de har noget magi, der kan være farligt, så de prøver på at undertrykke dem og også lidt udslætte dem. Og den drager nogle ret fine paralleller til racisme i dag, sådan meget direkte paralleller, hvor vi ser eksempler på politivold og brutalitet og fordomme og forskelsbehandling og det hvide privilegie, og det gør den rigtig, rigtig godt, den del, og det var noget af det, jeg aften fik med fra romanen, men
jeg nød ikke rigtig at læse den. Jeg har en video et sted, hvor jeg gennemgår den lidt mere i dybden. Hvis jeg husker det, så ligger der et link til den heroppe. Det var de 5 bøger om racisme, som jeg ville anbefale, at man kastede sig over. Hvis du kan anbefale mig nogen, må du også meget gerne lige smide en kommentar her nedenfor. Og så tænker jeg at følge den her video op med en anden video. Fordi jeg prøver på at få mere diversitet ind i min læsning og læse bøger, som er skrevet af andre end hvide, gamle, heteroseksuelle, cis-kønnede mænd. Det gør så bare, at jeg har læst en masse bøger af blandt andet sorte forfattere, som ikke lige passer ind i den her video, fordi det er ikke nogen, der sådan handler så koncentreret om racisme, men mere om alle mulige andre ting, som jeg tænker, at de kunne godt fortjene at få nogle flere læsere. Hvis der er nogle andre typer bøger, som du godt kunne tænke mig, at jeg anbefalede inden for et andet bestemt emne eller befolkningsgruppe, så skriv en kommentar nedenfor, så vil jeg se, om det er noget, jeg kan finde ud af at støve sammen. Og så ses vi i min næste video. Hej!